Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Fortnite, og jeg har ikke noget webcam på igen, fordi det magter ikke lige i dag. I dag det var ikke lige den største succes. Der kommer en ny PUI, hvor der... Jeg tror, der kommer noget event af en art, og der er der rigtig mange mennesker. Og så er der kommet sådan en Wild Week med de der sideways-våben, der kommer tilbage. Eller, jeg ved ikke, om Len er der. Den fandt vi i hvert fald ikke. Men de andre to er... og de er meget... Ja, altså det er ikke lige de bedste våben i spillet, de er da sjove nok. Men det var lidt en scuff experience, både fordi vi ikke rigtig har spillet i en uge cirka, sådan rigtig. Og af en eller anden grund, der er rigtig, rigtig mange Switch. Og så er der rigtig mange konsolspillere, hvilket også noget nyt, der sådan startede herinde for de seneste par updates. At hvad anden spiller man dør til, det er en konsolspiller. Og de har bare det der med, at deres aim assist, det er altså lidt mere stærkt, end når man spiller med PC. Men controller, så bliver ikke så slemt mere. Konsolspiller, det er virkelig slemt. Så det er lidt træls at dø til hver anden gang, faktisk. Det er ikke lige den store største fan af. Det var Cylon heller ikke. Han, ja, vi sad sådan noget Counter-Strike i mellemtiden, hvor han havde, ja, han havde lavet sådan nogle pick-ems, som det hedder, hvor man skal gætte, hvem der kommer videre. Hans hold gik, det gik ikke så godt. Så han var simpelthen uden at erase quit til sidst. Så ja, det var en lidt spændende sådan experience overall. Ikke sådan god en, men altså... Jeg hyggede mig det trods alt lidt alligevel. Det var måske mest fordi han tiltede, at jeg synes det var sjovt. Så ja. Ja, lad os komme i gang. Sorry for lang intro, men ja. Let's go. Hvad så? Jeg ploppede min controller i, så røg alt lyden bare over på den. What the fuck? What the fuck, man? Og jeg har stadig de der visual sound effects på. Det, så kan jeg vende mig til det måske. Ja, yeah, der kom en eller anden ting på mappet. Vi skal lige ned og kigge. Der er landet helt sjovt nok, men jo, lad os det. Der var da ikke engang det der battle om Commando Cavern endnu. Jamen, lad os ned og kigge. Og der er sådan en kæmpe, sådan raket. Nej, det er nok ikke. Jeg tror, der kommer et godt event. Ja, mon ikke. Hvis det ikke bliver noget event, ikke, så bliver jeg sat med skuffet. Ej, altså, no way, det er ikke, at de tilføjer det her nu, og det ikke har noget med eventet at gøre. Men jamen, hvis der ikke kommer et event, så bliver jeg slet med skuffet. Ja, det gør jeg også. Der lander mange mennesker. Surprise. Ja. Jeg var skuffet, da der ikke var noget event ved Spire-sæsonen. Ja. Jeg tager altså lige på sløbsklokken her sammen med en anden. Lad ham lige til. Okay, fanden. Jeg kan ikke være lækker. Jeg spiller low-mesh, så er helt pisse. Men Dr. Stone er her. Nej, det ved jeg ikke om en uge, jeg er bange. Nå, på den, nej, det spiller rent nok, ja. Først. Det er Brutus, mand. Det er bare, noget, det er bare boss fight, det. Åh, det er nice. Men vi skal lige over se, hvad det er for en. Det er sikkert ham der, det er sikkert ham der med bøsten. Er ikke bøsten, den anden der. Thermal, ja, lige præcis. Ja, det er det. Den er med hvid, træet ud på rødhætte. Han crack ham der. Knocked. Unbait for næsten. Ja, cracked en. Men ja, det kan man nok godt. Kan man lande herop? Galt, man flyver langt op. Jeg crackede en hernede. Hun er nok. Jeg ved ikke hvor. Der er fandme mange, der glider. Ah, okay. Der er en, der bare i øje. Det stalker mig her. Han missede. Kom igen. En på mig. What? Var det ham? Han er hvid. Åh, for helvede, hej! Der er en til, der lander bombe. Nice. Jeg skal love for, at der er gang i den her. Jeg er klar match. Fuck. Det er spændende, hvor den fører. Ja, ja. Okay, nice. Hvad er en anden? Hey! Nej, du kommer op samme sted. What? Wait, det giver jo ingen mening. Alright. Og så dør lige til en FNS-spiller. Det er FNS, det er lidt trist. Galt, der var mange mennesker. What? Der var en anden random, der bare landede i min boks. Jeg tror ikke, at det var hans mate. Det var det ikke. Hvad hedder det en? The Collide. Hvad det hed? Collider, okay. Jeg var lige en badboss. Ja, ja, præcis. Det kunne jeg ikke se ad. Ja, hun lander jo til sløbflokken. Jeg tog bare gliden der. Ja, nå, ja. Men... Arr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 r
Her har haft sig en lige kæmpe 20. Undskyld mig, hvad? Jamen det, du skal lade med, når du har en lille mønstre, så skal du ikke droppe den igen, det er dumt. Ind i bælsen. Tak, du en. Nice.
Ja, nej, seriøst, det er fedt problemer her. Sideways minigun. Nice. Men jeg kan bare ikke huske, at de er gode overhovedet, er de? Nej, nej. Jo, minigunnen var den var god. Okay. Men den... Hvor er der en? Der er også en sideways rifle. Den lort. Jamen, det er det, jeg mente nemlig. Jeg tænkte nok, der er et eller andet, der er lort. Frag, slow, slow. Fish gamer. Hvad er gang inden? Åh, her vi snakker. Åh, der er mange gode, sjove ting lige pludselig. Bitch. Hvad fanden var det, der sagde? Hvor der er en, der... Men der er en close. Og det er ham der. Nå, det er ham, der larmer. Det er ham, men hvorfor han er ansigt på et op boss? Det ved jeg heller ikke. Jeg skal ikke. Og det var en outguide, jeg lige først. Der var en anden en der. Jeg er dog. Jeg kan ikke flytte på grund af det lort der, altså. Nej, så ordentligt. Det var hans væg. Jeg kan ikke på grund af det der skide lort der, så var det lidt skræn. Det er også, det er også lidt forholdsomt sted, fordi der er for mange lyde, og der... Ja, og det er en Xbox-spiller. Nej, ja. Nej. Jeg tager det mod PlayStation og konsolspiller. Nej, lad nu være med at tage begge ting. Ja, lidt fuck her, Sejleren. Hvorhenne? Ja, jeg kan godt. Jeg eksperimenterer lige her. Oj. Er sådan breaket? Nej, nej, nej. Jeg tager noget ord. Low. Fuck. Ja, det er fint. Han er lige... Åh, jeg crack. Han har den nye der. Jeg har ikke reloadet min SMG, bare som jeg samler op. Jeg lader være med det der. Jeg har ikke flere skud i den. Det er to blæstiske spiller. Jeg ved ikke, hvorfor der er så mange af dem. Men blæstiske spiller med den nye shotgun der, den de rammer altså altid. Eller vi tager til... Fuck. Ja, yeah. Så lad os da... Hvad er det her? Nå, det er luftskib for tiltet, eller hvad? Ja. Ah. Nå, jeg ved ikke. Hvad er det ham med bomben? Det tror jeg ikke. Der er en eller anden lige ovenpå dig. Vi lægger den ind, kan du det? En død. Nice. Low. Low. De vil da gerne ind. De gad ikke. Det kunne ikke lide mig i den kanon der. Hvad er der drop her? Wait, what the fuck? No way, what? Det er ikke. Nej. Jeg har altså ikke sendt på det. Ah, okay, nice. What the fuck? Det er ikke. Nej. Der er jo fucking godt loot, eller? Ja, det er også det. Det var meget åbent mange steder, så det er svært at komme til uden at være i fare. Holy shit, man bliver røget også med den her. Yep. Det er lidt spændende, det her. Et liv. Nej, han shockwave også. Nej. Han er et liv. Stort ud. Nice. Crack. Et liv. Igen? Ja. Ej, ej. Don't worry. Der er et eller andet airdrop op på den. Wait. Ja. Jeg har død næsten på den, men jeg kan ikke sådan så. Wait. Dum. Dum. Nå. Wait, hvorfor falder jeg ned af? Sæt mig op. Ja, det airdrop kan man jo ikke få. Wait, jeg blev lidt dinget i. Hallo, jeg prøver bare... Rul bænken. Jeg ramte den en kvart. Okay. Det er ikke et liv. Et liv på det der motorskin der. Klap den. Nå, den crack. Nice. Okay, jeg kan også se, der kan den faktisk være ret god. Det er deres, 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 det er deres. En god, en god, en god. Ja. Prøv at komme til. Han har lige sig selv. Jeg kan ikke lige se ham. Man boys. Crack, slow. Ja, jeg er skal nogle andre. Den ene med død. Ja. Vores blæses. Jeg blev lige sniped af en anden, tror jeg. Der er en alien i hovedet. Du troller mig. Det var ikke ham, der du. Alt, altså hvad? Nej, what? Hvordan dør den ikke? Jeg kunne høre mit skud gå af. Jeg bliver trundet, altså. Det
det er PlayStation igen, når han døde til zonen. Ikke? Det var lidt for sent, altså. Jeg ved ikke, hvorfor der er så mange. Det giver ingen mening. Hvor er det heldigt, altså. Men igen, altså third parties. Jamen, ja, selvfølgelig gør jeg det. Altså third parties igen, der bare smadrer en. Ej, det er forfærdeligt. Fuck, men den står selv ved 8. Ikke 1-2 fjul, jeg gamer. Det er ikke godt. Plus de på IQ, så den bliver 11-9. Alt er noget lort lige nu. Jeg ved ikke, hvorfor han restede. De kommer jo ikke ind. Nogle af dem. Nej, det var en mystisk... Nej, ja. God idé. Og det er også... Jamen, jeg forstår det ikke. Altså, hvad er der sket? Findes der ikke andet, eller hvad? Det ved jeg ikke. Det er noget nyt, der er sket sådan for 2 updates siden eller sådan noget. Førhen var der aldrig et problem. Og det har Det er så hurtigt, at du får bønt så vildt. Okay. Helt. Au. Fuck, selvfølgelig gør det. Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig kommer du bare ind first try. Det giver rigtig god mening. Det er sikkert også sådan en PlayStation-spiller igen. I det er i hvert fald en Xbox-spiller, den ene der. Ja, det var ham der. Nej, ja, det kunne jeg da godt mærke. Men altså, jeg forstår ikke, hvorfor det er, at det er blevet sådan. Hvad er de? Han hopper bare ind igennem min væg first try, og så rammer han bare alt. Det er jo ikke fedt at spille, altså hvorfor... Er du okay, Cylon? Ej, jeg er stille. D2 Omega Lul. Kommer du to, please. Nej, må man sige. Nej. Men det er fucking... Under, please. Nej, men han stikker den derovre. Det er fucking... Jamen, jeg tænker. Jeg gider ikke med. Jeg skal reload. Hvad han klidt ud? Det får det ud igennem. Det er faktisk fint. Så håber du mange af... skud til mig lige med. Hvad er det inden? Der er også en lige her. Der er en her. Furia! Nå, hvor blev de af? Der bliver skudt herovre, Stylan. Kom! Det er lige dig, det her. Nå, man kunne også køre. Nej, Stylan, vi skal den anden. Nej, nej. Nej. Rip pigims. Nej. Thailand. When I see you again. Da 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 da. 62 brain. Det er som gamertyper igen. Hvorfor er der så mange af dem? Enten så er det gamers, eller så er det PlayStation-spiller. Eller Xbox. 105 på den ene. Den er på mig. 100 på den anden også. Og så godt det der! Altså! De er ramt 100 begge to. Fucking TikTok. Jeg ser også PlayStation-spillere. Kæmpe sweats. Jeg tror ikke, det er noget af det. Jo, den ikke gør. Jeg ved. Så brug den indre tiltning. Han er muligvis PlayStation-spiller. Den ene af her. Use it! Nak ham! Okay, han healer meget. Holy shit. You can do it! Fuck, hvor er du en cancer, dog. Jeg bliver spiffet i det mere, så kunne jeg forestille mig. Jeg håber, den dør cancer. Fuck, der var gamers! Altså, nogen der har jeg jo ikke en chance overhovedet. Hvorfor var det så mange af dem? Lidt ved at ramme med dem 150 begge to. Er det et race quit silent view her? Altså det er ikke. Ej, Don Loco, det vil jeg sige. Fuck, der er mange gamers, og fuck, der er mange PlayStation-spillere. Jeg ved ikke, hvad der sker. Det er sgu lidt crazy.